Vi placerer 2 stativer i passende afstand med en snor imellem. Et tredje stativ placeres, så det bremser snoren. Varierer generatorens frekvens, indtil der er en resonans. Hvis det er fordi filmen. Nu er der ingen. Skal vi lave 2 eller hvad? Skal vi lave 2? Ja, start. Gør jo ikke noget. Beregn bølgelængden ved at gange denne afstand med 2. Husk at omregne til meter. Så vi har målt fra den ene knude til den anden knude, og der er så 104 cm, og den er 11 Hz. Derefter skal vi gange afstanden med 2, som giver 208, og det skal vi regne om til meter, som giver 2,08. Efterfølgende har vi rykket det midterste stativ længere ind, hvor afstanden så bliver mindre og mindre, og frekvensen bliver højere. Det er vigtigt, at man ikke strammer snoren. Dette er en resonans på 36 Hz. Vi sætter resonansrøret fast på de 2 stativer. Vi sætter generatoren på en bestemt frekvens. Vi har sat en slags højttaler over foran røret, eller stemplet, og så varierer vi stemplet indtil der er respons. Og det kommer der omkring de 20. Vi skal beregne bølgelængden ved at gange denne afstand med 4, og bagefter skal vi omregne det til meter. Og det gør vi ved at tage afstanden, og det ganger vi med 4, som giver 76. Og derefter beregner vi det til meter, som giver 0,76. Og derefter fortsætter vi 5 forskellige gange. Hvad er lyd? Lyd er bølger, der udbreder sig med en bestemt hastighed og kan høres gennem ørerne. Lydbølger kræver et medium at bevæge sig i. Hvordan opstår lyd? Eksempel. Jeg vil lave et eksempel med 2 brædder. Hvis man slår 2 brædder sammen, opstår der en fortætning af luftmolekyler. Molekylerne bevæger sig langs med fortætningen, udbredelsestætningen, og fortætningerne bevæger sig væk fra kilden med lydens hastighed. Hvorfor kan vi høre forskel i instrumenter? Det er instrumentets klang, og derfor overtonen, der gør, at vi kan høre forskel på instrumenterne. Overtonerne er de toner, der er ud over grundtonen. Først har vi en grundtone, og overtonerne dannes ved at gange op med frekvensen fra grundtonen et bestemt antal gange. Og det vil jeg prøve at vise. Først har vi grundtonen, som jeg forkorter grund T. Så har vi en svingning. Vi har altså 2 knudepunkter, og vi har en frekvens på 100. Nu kommer vores første overtone, som jeg vil forkorte første OT. Den får nu en ekstra svingningsbue på. Så den har et knudepunkt her, et knudepunkt her og et knudepunkt her. Den er altså blevet fordoblet eller ganget med frekvensen. Hvis man så har en overtone nummer 2, så kommer der en svingning mere på. Så vi har et knudepunkt her, et knudepunkt her, et knudepunkt her og et knudepunkt her. Og det bliver så ganget med den første frekvens igen, så den har en frekvens på 300. Og sådan fortsætter det. Hvad er resonans? Det opstår, når et system påvirkes med en frekvens. Så at man varierer frekvensen indtil man har et antal karakteristiske svingningstilstande, og på den måde får man også flere resonanser. Hvordan virker et strengeinstrument? Der hører blandt andet klaver, guitar og violin under.
Lyden frembringes ved, at man sætter en streng i svingning. Lydstyrken afhænger af, hvor kraftig man påvirker strengen. Hvor tonehøjden afhænger af tykkelsen og længden samt hvor stram den er. Hvad så med et blæseinstrument? Der hører blandt andet trompet, fløjte og tuba under. Der frembringes lyden ved luftsøjler i åben eller lukkede rør. Sættes i svingninger, når man blæser i den. Dette er ikke et cylinderrør. Det er Emilie og Marias pikknuser. Kajun! Never come too close. Orgasme! Hun fortsætter at sætte dig på den. Vi kan tage den på. Hvor mange skal vi lave? Vi skal lave 4, ikke? Jo, det er omkring. Så kunne vi jo lave